Hello everybody. Jeg har tænkt, at jeg vil lige lave en lille film over hvad det er, jeg har snakket om. Det er Minecraft. Hvor er det nu lige, jeg er henne? Det derovre, det er den der sådan, det der bjerg, der ser ud som en dinosaurus. Og som man måske også godt kan se, så er der bygget noget trappeværk derovre. Det bliver mørkt lige om lidt, kan jeg se på mine fakler. Så jeg kan lige så godt lige vise jer det her sådan fine byggeri, jeg har. Men ud fra min bro af, sådan så at man rigtig kan få lov til at se faklerne. Jeg skal lige ind og hente en seng. Jeg kan ikke se en dyt. Sådan. Herover er mit bjerg med, hvor jeg hakker ned i. Der kan man også se, at der er lys derovre ved min indgang. Her har jeg bygget en bro, fordi jeg gad ikke at hoppe i det der vand der hele tiden. Og så når man står ude på den her bro, den begynder garanteret at regne eller sådan noget lige om lidt. Så man gerne vil filme noget. Yeah, se nu der. En fin. Hvad sagde jeg? Det begynder garanteret at regne. Nå. Jeg kan ikke lide at være ude om natten. Fordi jeg kan ikke se noget. Kan man lave en lommelygte eller hvad? Der skød der lige nogle pile efter mig. Så spænder vi bare lige op af mit bjerg her. Jeg bliver ved med at trykke på den der sådan, joystick. Ja, det regner det ikke, der sner det. Tihi. Det har jeg aldrig set før. Nej, jeg ser ikke meget sne der er. Og så har jeg lige min seng. Og vi går lige til ro. Bup. Så blev det næste dag. Cool, na. Det er dernede, jeg bor. Og det er den der tekst, jeg har skrevet. Det er min lille have. Det er mit lille hus med blomster på, og min får, og min køer. Derovre er det der sådan, bjerg, og man kan ikke engang se det. Men man kan se min bro derovre til. Mit bjerg er miner. Og heroppe er min udkigspost. Det er når man står på dinosaurens hoved. Mega udsigt. Jeg kan godt lide det her. Det ser ud som om der er nogle huller derovre i den der væg derovre. Jeg ved ikke om... Lige hen over Steves hoved. Det kan man måske ikke se på videoen. Måske kan man zoome ind på videoen, det ved jeg ikke. Nå, hvad kan jeg mere vise jer? Nå jo, min hurtige nedadgang. Det er bare ud mellem de her to fakler og så spring. Der er en lille vandfald hernede, det er bare smart. Det har Jan ikke lært mig. Man skal bare lande i vand, så sker der ikke noget. Nå, og nu til mine udgravninger. Lad os løbe over til min mine. Og så lad mig lige vise jer, hvad jeg har lavet. Løb nu. Det er jeg ikke så god til endnu. Jeg skal også øve mig i ting. Rum-di-dum. Her har jeg stillet nogle ting op, hvor jeg har mit lager. Der har jeg ting og sager i de der store kasser. Og så har jeg altså bare lavet en gang hele vejen ind igennem bjerget. Og vi går lige ud på den her minibro i granit. Og der kan I se bjerget. Og jeg har bare lavet en gang lige igen. Jeg har også husket at sætte fakler ved indgangen, så jeg kan finde den igen. Og herinde, der var det så, det var det her, jeg fortalte Lune Marie om, at jeg havde lavet sådan en vindeltrap.
sådan så at man kan grave sig nedad og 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 grave. Men det tog for lang tid at komme op igen. Fordi det skal hoppe her ved hvert trin. Og man kan ikke rigtig, de der trappetrin, når der er lavet, de er ikke så gode til at gå i cirkler. Høj. Op igen, Morten. Op. Hop. For delen. Det var ikke nogen god idé. Så fandt jeg på noget andet. Så fandt jeg på at løbe hele vejen igennem bjerget. Og så her ude på den anden side, der klatrede jeg op. Hej, bacon. Hvis jeg skulle have en gris nogensinde, så skulle den hedde Bacon. Nå. Her er det vigtigt at kunne se noget, fordi der er hul. Det kan jeg godt se. Så jeg har, jeg ved ikke om den her pickaxe, den går i stykker på vejen ned. Har jeg ekstra med? Ja, det har jeg. Sådan, nu kan jeg gå amok. Det var sådan her, jeg fik lavet de der sådan, huller der. Min gang, den er, kan jeg se på den der pæl, jeg har lavet, lige uden for min gang, der går hele vejen ned igennem tunnelen. Det vil sige, at min tunnel, den går dernede et eller andet sted, hele vejen igennem. Så kan jeg roligt mine her, og bare hele vejen ned. Og det er jo det, Rasmus han lærte mig, at man kan godt komme op igen af sådan et hul. For man skal bare hoppe, og så sætte en sten. Hop, og sætte en sten. Hop, og sætte en sten. Det trick, det kendte jeg ikke. Så Rasmus, godt trick. Skam jeg ikke vidste det. Men okay, så havde jeg ikke kommet i tanken om den her måde. Hvor er han? Jeg kan ikke se noget. Jo, tada, står jeg nede i min gang. Og har lavet en frygtelig masse sten. Hvor mange fik jeg med? Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg havde før. Lige meget. Det næste, jeg kan vise jer, det er min dybeste gang. Det er den her. Det er den sidste nye. Det er også den, jeg er i gang med at grave i. Se, der har jeg lavet fine trappetrin. Er det ikke bare lækre? Så der kan man bare suse ned ad trapperne. Man kan da også løbe, kan man ikke det? Der kom jeg lige forbi sådan en lavahule her. Der har jeg lige, jeg har hørt, at ved lava, der skulle der være, hvad var det nu? Diamant eller sådan et eller andet. Og her, der fandt jeg også noget ganske sjovt. Hvis jeg tager den der sten der ud, så kommer der vand ind. Vil I se? Ej, så tog den også lige min fakkel. Kan vi lige... det var måske noget dumt noget at sætte i der. Nu satte jeg lige en trapprop i. Man kan ikke se det. Trykker på den forkerte knap. Ja, okay, det kan man måske ikke se. Det er et birketræ. Det er på det lige der. Kan vide, om det så ikke brænder af, når jeg har en fakkel lige nede nu. Lige meget. Den der, den falder nedad, så den kan man ikke bruge som prop. Nu kommer jeg helt fra den, bare fordi jeg skulle vise jer, at drypper. Her har jeg noget lava. Det var mit første lavasted. Så hernede, der har jeg lige en sikkerhedsseng. Det er altid godt at have en sikkerhedsseng. Men det går dybere endnu. Og hernede, der er der lava og vandfald og alt muligt godt. Men jeg skal lige have lavet en flitsbue først, fordi jeg har været dernede, og jeg er død begge gange. Og så har jeg bare gået ind i spillet igen, der hvor jeg sidst har gemt. Jeg kan ikke lide at dø. Men der er et eller andet derinde, jeg kan ikke se, hvad det er. Så jeg vil have en flitsbue med. Så jeg kan skyde dem heroppe fra, i stedet for at skulle hoppe ned til dem. Fordi jeg er ikke så god til at styre, som I måske godt har opdaget. Kan man i spejlbilledet? Man kan i spejlbilledet se mig. Yeah! Hej SFO-børn. Yeah! Nå. Det var hele min vidunderlige Minecraft-verden indtil videre. Jo, rundt om hjørnet. Svejni, hvad laver du der? Sikkert noget. Nå.
Jeg skulle have gang i noget med at lave noget glas. Det har Rasmus nemlig lært mig nu. Kan han ikke løbe hurtigere end det her? Der burde der komme et billede af Steve op i hjørnet, når man spurter. Jeg kan måske ikke spurte, når jeg har så lidt mad. Skal man så spise noget? Jeg ved det ikke. Det var en underlig lyd, men det var min hund, der snappede efter en flue. Og nu går den lille hund også helt amok for at fange fluen her i stuen. Ej, fluen i stuen, det rimer. Se nu her, mit lille hus. Jeg skal også have høstet, kan jeg se. Det er det, jeg har bygget i Lego. Kan I se det? Jeg kan lige smide min... den der seng der, for den behøver jeg slet ikke have med. Der er noget, nu må gøre det. Sådan. Okay. Og det er heroppe, min allerførste blomster, jeg plantede, de står. Er det ikke smukt? Det er ordentligt. Og ja, jeg ved godt, at hvis man bare har 4 gange vand, så er det en uudtømmelig kilde. Jo. Skør hund. Lad nu den flue være. Ej, jeg synes, at vi skal stoppe videoen op for udkigsposten. Da hvis man godt kan lide firkantet, så er det bare mega cool her. Nå, det var det.